Lad mig lige vise, hvordan du bedst muligt kan følge med i det her. Inde på Facebook, hvis du oppe i søgefeltet skriver lev længere, eller bare lev, så kommer den frem med den lille blå dame, og trykker på den. Når du har gjort det, skal du selvfølgelig synes godt om, og når du synes godt om, sådan, så kan du vælge at følge siden, så du kan følge med i, hvad der sker. Når du har gjort det, hvis du går ind på startsiden, vil jeg anbefale, at du derinde trykker på favoritter. Du kan gå ind i sider og se den, og så lægge den op som en af dine favoritter, så den kommer frem hver gang. En anden måde, og næsten nemmere måde at følge den på, fordi jeg lægger jo det hele op i WordPress. Hvis du går ind på wordpress.com, som jeg markerer heroppe, derinde hedder den godt nok fedt nok fedt, så vil du finde min blog, den linker også fra Lev Længere over til. Herinde, der kan du også vælge, når du har fat i den, og gå ind nu, så var jeg selvfølgelig inde i editoren, og når du er inde på siden, kan du vælge at sige, at jeg vil gerne følge den. Nu gør jeg det jo allerede. Og når du trykker på at følge den, så kan du få beskeder om, hvordan den virker. Så var der også en, der spurgte, hvordan man kunne følge med på Endomondo. Endomondo.com går du ind på. Hvis du ikke har en profil, skal du selvfølgelig oprette en. Så snart du er med på Endomondo.com, det er helt gratis, så går du bare over i søg. Der har jeg kaldt gruppen for motion mod søvnopnø. Så det skriver du bare i søgefeltet, og når du har gjort det og trykket på return, så finder den, hvad frem der findes inde på Endomondo med det. Der ligger så motion mod søvnopnø, og den klikker du bare på. Herinde, nu er jeg selvfølgelig medlem, men der ligger der en anmodning, hvor du kan anmode om at blive medlem. Når du gør det, så siger jeg ja, og så er du med på den. Den her gruppe inde i Endomondo skal vi ikke bruge til andet end bare at se, hvor meget motion får vi egentlig lavet alle sammen. Jeg håber på, at vi kan nå op på nogle 1000 kilometer. Men det var lidt om den nemmeste måde, hvor du kan følge med i vores lille motions- og kostprojekt og se, hvad vi får ud af det. Skal vi ikke bare se at komme i gang? God fornøjelse.